간단한 소리입니다. Funky bukser, grå som rød tråd, og den er meget farvelig. Som man også kan se, så er der jo mange forskellige ting, altså fra en 60'er kjole til sådan en farvelig skjorte, altså det er sgu bare meget blandet, så det er meget intuition, tror jeg, i hvert fald. En morgen er vågen og bare har lyst til at gå i kun 70'er tøj og kun orange og kun trompetbukser, og den anden morgen vil jeg gerne have en kæmpe stor hiphop t-shirt på og bare chill. En ting, som jeg synes, der fungerer ret godt, det er at bruge grå som grundfarve i stedet for f.eks. sort. Fordi at grå også gør, at farver og prints går mere ud, men også fordi, at det altså dæmper tingene lidt ned. Jeg fokuserer hovedsageligt på materialer, fordi jeg går meget op i, at det ikke er polyester eller et eller andet andet flut. Jeg kan godt lide, at det er noget rigtig godt, man kan røre. For eksempel her, altså jeg får det pels og 100% uld, og det er lavet af noget ordentligt, og det er altså ja, nogle gode materialer. Det går meget vildt. Man får mit look ved, at der er en gennemgående reference, så hvis der er en grøn detalje på trøjen for eksempel, så må skoene også gerne have noget grønt på sig. Man må gerne kunne se, at det er noget, man har tænkt over. En anden ting, som jeg også godt kan lide at gøre, det er tone i tone. For eksempel at tage beige og grå sammen, eller nogle forskellige former for beige. Jeg synes, det ser tjekket ud. Der er noget elegant over det. En sikker vinder i min garderobe, det er i hvert fald helt sikkert den her. Jeg synes, det er enormt flot, når mennesker klæder sig efter de farver, de har. Og den her, den klæder mine farver rigtig godt. Så har den sådan noget fint perlepulveri på den. Og den er lang, så man får lange stænger, man kan have højhjulsko på hænderne. Hvide Converse. De går med alt. For det første så er det altid godt at kunne klæde sig efter sin egen krop og kunne få tøjet til at sidde på den måde, det skal i forhold til en selv. Jeg har for eksempel engang købt den her i en genbrug i Berlin, så har jeg fået lavet den om. Den var helt rynket her omkring syningerne. Jeg har fået glattet ud hos en skrædder i New York, og der var også et elastikbånd her i, men i og med at den nu sidder mere som en A-form, så klæder det min krop bedre. Et andet godt tip, det er også bare nogle gange at bruge nogle ting, som man lægger mærke til. For eksempel den her taske, den er lidt sjov, men det her meget godt. Funky pants, når jeg vælger mit outfit. Der er der altid med bukserne. Eksempel sådan som dem her har jeg selv syet. Sådan røde nogen. Eller et eller andet med noget tern. Eller noget i den her. Afstyr. Det er der. En mors. Navy skinny jeans. De er slanke og gode til nærmest. Det var så det for i dag. Ses! Nå, okay, det er video.